skilån. Nej, det bliver altså sådan noget skilån, skilån, campingplads. Og skilån. Ultralight flyveklub. Nej, så laver hun simpelthen, stiller nogle, køber en masse gamle campingvogne på Blåvis. De bare kommer og læser med herude på min mark her. Der kan godt stå mange campingvogne langs det der, og så laver hun en landingsbane her. Laver en landingsbane her til Ultralight-fly. Og så man købe sådan store partytelt, man købe sådan store billige partytelt og bruge som hangar. Og hangar til min Ultralight-fly. Og så bruge et par store campingvogne med fortelt som klubhus. Sådan nogle familiecampingvogne, bruge dem som klubhus og gæstebolig. Og så nogle partytelt til hangar. Til Ultralight-fly, og så lave en landingsbane her. Alt det kan jeg få for 400.000 kroner. Bare have 50.000. Hvis jeg havde 50.000 kroner, så siger jeg, at vi har et sælgerpantebrev, 350.000. Og hvis jeg har glemt min burger. Nu skal jeg have burger. Nej, man kunne have 50.000 kontant, og så 350.000 et sælgerpantebrev over 10 år. Til 5% rente og sådan noget, så mere. Og jeg satte sådan en burger til 7,95. Jeg skal lige have den der. Den er blevet helt tør her. Det var lille, der har sådan en. Der er så bare ikke noget i. Så lad os smage på den. Der er noget lidt salt i min burger der. Så osten er smeltet i hvert fald. Vi putter lidt salt på. Lille, der er det med 7,95. Så putter jeg på en skive ost på. Så skive mammost der. Jeg skal lave det der kartoffelpornsup. Jeg skal kogte der nogle pastaskruer, så jeg har købt kilo lejegård og billigt mørk rugbrød, agurk, leverpostej. Det skal sådan set til plastikaffald. Så jeg skal lige ud og lens. Jeg kan ikke holde mig. Jeg vil lige kigge på min burger her.
lad os spise min burger i en plakon. Jeg sad 20 år kloget alene i en lille lejlighed. Altså, så havde 100.000 lige nu. Så jeg havde 100.000 lige nu, og jeg havde også lige 25.000 til at tage kørekort. Så når jeg endnu ikke får kørekort i løbet af næste år. Svært at bo på landet, hvis man ikke kan komme rundt. Du kun har en cykel eller en knallert eller sådan. Så er det meget sådan et gammelt hus. Når det ikke er langt væk, så skal man hen, måske hente alle mulige ting hele tiden. Nu tager jeg sådan en praktisk bil, sådan en stationcar med anhængertræk. Smager finere. Jeg skal bare noget ost på. Tomater, ketchup og så. Det var jeg så ikke, fordi der var kun ost. Jeg tror ikke, jeg skal lave mere videoer i dag, fordi jeg har lavet fire lange politikvideoer også. Hvor jeg foreslår, at man kunne lave sådan skattefri bundfradrag på ejendomsskatter til huse og under op til 1 million kroner. Så kunne man lave regler, op til 100.000, gæld under 100.000, kan ikke udløse en tvangsauktion. Jeg vil ikke mene, at folks huse til flere millioner skal ryge på tvangsauktion. De har en gæld på 4.000 kroner, at de bliver troet med tvangsauktion af det offentlige sted. Fordi de har en eller anden lille gæld på 4.000 kroner. Så man sætter jo ikke noget selv, der er flere millioner værdi.
at betale gæld der på 5.000 kroner. Og det gør det i dag. Folk har gæld for 1.000 kroner til det offentlige, de bliver troet med tvangsauktioner. Så lave en grænse på, en bagatelgrænse på 100.000. For det har også en stort omkostning på samfundet. Gør en hel familie hjemløs og boligløs. Fordi mand og kone er taget, eller andet dyrt kviklån til 20-30.000. Som bliver betalt ned på, og som misligeholdt, fordi deres økonomi er brudt sammen. Så er der en restgæld, måske 17.000 kroner, og den restgæld stiger til 45.000 eller så. Og så det første, de gør, så begærer de jo folks hus på tvangsauktion. Fordi så skal det offentlige ind, så skal kommunen skal til at skaffe bolig til dem. Og det er sådan en familie, der har sociale problemer. Børnene skal måske i familiepleje, det koster flere millioner kroner, hundredvis af tusind kroner. Det altså koster 100.000 kroner om måneden, så. Det koster 100.000 om måneden at sætte børn i familiepleje. Det er mega dyrt. Der er også nogen, der udnytter det med, at de tilbyder familiepleje til kommuner til 50-75.000 om måneden, så. Bruger de også nogle huse, nogle store huse. Så tilbyder de det sådan nogle par, så siger de, at vi godt have børn i familiepleje. Må kommunen betale 75.000 om måneden, så skal de bare have 3-4 børn, jo. Så bruger de flere 100.000 om måneden. Der er sådan en mand i Jylland, der gør det, han har opkøbt sådan nærmest en hel landsby. Han har købt banken i byen, han har købt brusen i byen. Der er en mand, han rejder rundt i shorts og spiller badminton. Der er en underlig mand i Jylland. Ja, der er sådan noget familie, Brian Hart. 20 børn i pleje, så han får gang til 1 million hver måned. For 1 million hver måned, så køber han alle de der billige hus. Køb banken i byen og brusen, og han købt alt muligt. Han rejder rundt i shorts og spiller badminton og drikker kaffe. Jeg kan ikke huske, hvad der var noget tv med ham der. Men det er sådan noget som YouTuber, det er sådan noget, man kan lave af videoen med at besøge ham, jo. Så det er klart, hvis han får en 500.000 overført hver måned, for så klart, så kan han godt spille smart og købe alle mulige ting. Købe et hus, der koster 200.000 og så. Se, der er også et hus, der er anderledes her. Sådan en ældre gård om Råde og Sønderjylland. Og det er sådan en ældre landejendom. Og det bruger de også, de her huse til. De bruger sådan nogle gamle, store, billige huse også til at suge penge ud af kommuner. Så. Ved at tilbyde familiepleje til børn. Sådan nogle ting. Sådan et par der, hvor den ene er socialrådgiver, og den anden er pædagog. Køber de sådan et gammelt landsted, og så har de 3-4 børn, 3-4 unge i familiepleje, og så får de nærmest om millioner året på det. Så det er også lidt anderledes hus der. Sådan en landejendom.
Så der, man kan godt tænke mig at se, hvordan huset ser ud. Og der er masser af billeder indenfor. Var der ikke nogen billeder? Jeg kan ikke se, hvordan huset ser ud. Værkstedet er en mul. Det er huset, vi ikke set nogen billeder. Der er et billede af huset. Hvad er der i laden? Stor lade. Og Mark, der har vi huset. En lille terrasse der. Så det er i hvert fald et anderledes hus. Stor grund. Ser hyggeligt ud. Den ligger lidt tæt. Den skulle lige ligge lidt længere væk. Den ligger jo klods op. Den der lade ligger alt for tæt på huset. Den skygger huset. Desværre skulle ligge lidt længere væk. Det gør den så ikke. Og den der lade ligger jo helt op til vinduet nærmest. Den skulle lige ligge 10 meter mere længere væk. Det gør den så ikke. Åbro, det er Sønderjylland. Og der er ikke mere strøm på. Så er vi nødt til at stoppe nu, lige tage en pause. Nej, det ligger der tæt på Sønderborg. Det her noget. Et anderledes hus, vi er nødt til at stoppe nu. Nu skal jeg strøm på kameraet her. Som om klokken er lidt over 2:30. Så jeg vil lige finde ud af, hvad jeg gør nu, om vi stopper på dag og går i seng. Jeg har mest lyst til bare at stoppe og gå i seng og se Dexter på Netflix.